Morten, supermarkedet i Portugal, hvad er det, I er ved at købe ind til? Vi er ved at købe noget vejmad. Når vi er gået i vægt, så skal vi have noget at spise. Og alt det usunde noget, det er pressechefens. Og hvad er det for noget vejmad, I bare bruger på Lettex firma? Det er jo toastbrød og syltetøj og honning. Og så det er kiks til fornøjelse en gang imellem. Så det er sådan set det. Og det er lidt anderledes end dem, der er i den tunge klasse. De må godt spise myslibar, jeg ved ikke hvad. Ja,